Nymindegab Museum står over for forandring. Om et år der vil museets udstillinger, men også museets arealer, have taget en ny form. Det, der foregår lige nu, det er, at Claus Kjeld Jensen, der er direktør for Varde Museerne, som driver Nymindegab Museum, men også Tirpitz i Blåvand og andre, han er herinde bagved lige nu for at informere om de her nye planer, men også for at besvare spørgsmål fra interesserede borgere. Det, vi har talt om i dag, er planerne for ombygning af Nymindegab Museum. Herunder, ikke mindst Valen, som har sat store følelser i bevægelse i Nymindegab. Så vi har haft en god diskussion om, hvad der kommer til at ske på museet, og hvad der skal ske med Valen. Interessen for projektet var stor blandt de fremmødte, og det er heller ikke små forandringer, der kommer til at ske. Jamen, vi kommer til at pille hele den udstilling ned, der er her i dag, bygge en helt ny udstilling op, som har fokus på mødet mellem de kunstnere, der kom herud i slutningen af 1800-tallet, og de lokale, der bor. Sådan så det bliver to kulturer i virkeligheden, der møder hinanden, og hvordan den ene gruppe ser på den anden. Det bliver omdrejningspunktet omkring den nye udstilling. Museumsdirektøren har en helt klar plan med ombygningen af Nymindegab Museum. Det gør vi primært for at fortælle historien om kunstnerkolonien i Nymindegab, og gøre det tydeligt for folk, der kommer her på museet, hvad den kunstnerkoloni var og hvad den betød. Og så gør vi det i håbet om at få flere gæster på museet. Ombygningen starter efter efterårsferien, og det nye museum forventes at stå klart til foråret 2020. Derfor har Claus Kjeld Jensen en lille opfordring til denne sommer. Der er to grunde til at tage til Nymindegab her til sommer. Den ene, det er for at se den udstilling, der er der og nu har været der et stykke tid. Har man set den før og kunne lide den, så skal man se den igen, for lige om lidt er den væk. Har man ikke set den før, så skal man komme og se den, fordi den er bestemt ved at se. Så det er den ene grund. Den anden grund, det er, at man kan få et sneak kig på de planerne for ombygning af Nymindegab Museum. Så til Nymindegab i sommer.